Modelparken er vokset hurtigt de seneste år og er blevet et populært udflugtsmål for børnefamilier. Vi har flere tog, flere besøgende, men ikke plads nok. Vores nuværende remisehaller er fyldte, og sikkerheden ved opladning af batterier er en bekymring. Derfor samler vi nu ind til en ny remisehal, som skal give bedre opbevaring, mere tryghed og mulighed for at udvide vores oplevelsestilbud.